Normalt talte man ikke meget sammen under måltiderne i Berlevåg, men denne aften skulle tungerne hurtigt komme på gled og blive løste. Der blev skænket i de mindste glas. Menigheden havede højtideligt glassene til deres læber. Ubegribeligt. Ubegribeligt udbrød general Løvenhjelm og satte sit glas. Og efter et øjebliks betænkningstid tog han skeen og smagte en enkelt skefuld af suppen. Aldeles ubegribeligt. Aldeles ubegribeligt, udbrød han nu igen. Dette er jo ægte skildpaddesuppe. Han lagde hastigt skeen fra sig, og i panik tømte han glasset. De havde sat sig til bords denne aften for at indtage et måltid i fællesskab, ligesom man havde gjort det i Kana ved brylluppet i Kana, og havde vor herre ikke valgt som noget andet sted at indfinde sig med sin kraft netop ved dette måltid. Ja, sågar havde han valgt at indfinde sig i selveste drikkevarerne. Der er dog blevet skænket endnu et glas. Dette kan der ikke være vin, udbrød generalen. Det må være en art limonade. Og det boblede, og hele selskabets stemning føltes så let og brusende. Og det svarede ganske til indholdet i glassen. Generalen smagte og blev endnu en gang henført, da han opdagede, at dette er jo Blinis Demidov. Han følte sig hensat til en middag i Paris. En ganske særlig middag for år tilbage, som han havde indtaget på Café Anglais, hvor kokken der var kendt i hele byen som Paris' største geni, Madame Babette Hersant.